Frederiksberg Allé er en af hovedstadens mest markante gader. Den brede boulevard er flankeret af smukke gamle lindetræer, og alléen bliver derfor også kaldt Nordens Champs-Élysées. Frederiksberg Allé blev anlagt, da kong Frederik den 6. opførte Frederiksberg Slot omkring 1700-tallet. Den brede allé var således kongens private vej, og for at andre ikke skulle bruge den, blev der opført store jernporte i begge ender. Forretningen har ligget på Frederiksberg Allé siden 1922, så det er tredje generation, der driver videre. Vi sælger boliger, ikke udelukkende på Frederiksberg Allé, men vi sælger liebhaverboliger for de kunder, som vi har i forvejen. Og det gælder både Frederiksberg, men det gælder også København og andre steder. Jamen, jeg kan godt lide Frederiksberg Allé på den måde, at som forretningssted er det et fantastisk sted. Alle kender Frederiksberg Allé. Når du skal arrangere kundemøder, så skal du ikke forklare, hvor Frederiksberg Allé ligger. Folk kender Frederiksberg Allé, og det ligger ganske godt, og vi glæder os meget til den nye metrostation, når den kommer. Det er sådan set det eneste, vi lige nu mangler, at vi også kan få tog til at fungere tæt på Frederiksberg Allé. I den østlige ende ligger den statslige Sankt Thomas Plads eller den lille runde del. Og i den vestlige ende ligger Frederiksberg runde del. Frederiksberg Allé har mange teatre og caféer. I nummer 57 ligger Betty Nansen Teateret. Det opførte som koncertsalen Odeon i 1857 og blev i 1869 ombygget til Frederiksberg Morskabsteater. Teateret var ejet af Betty Nansen fra 1917 til 1943. I nummer 98 lå fra 1949 ABC-teateret, som i 1999 er erstattet af boligbyggeriet ABC-huset. I nummer 102 ligger Avenue T, der tidligere har heddet Phoenix-teateret. Forretningen den har ligget her i næsten 15 år. På denne her side af Frederiksberg Allé. I gamle dage der lå vi højere oppe af alléen, men da vi fik mulighed for at rykke herned, der gjorde vi det. Og det er cirka 15 år siden. Det jeg godt kan lide ved Frederiksberg Allé, det er blandt andet mangfoldigheden. Man har en stor diversitet af forskellige typer mennesker. Der er yngre mennesker, der er gamle mennesker, der er børnefamilier. Man har det hele på Frederiksberg Allé. Og så er det et smukt scenarie at gå op ad Frederiksberg Allé på grund af alle træerne. Så det synes jeg, synes det er et dejligt sted. Forretningen den har snart 90 års fødselsdag. Den er faktisk helt tilbage til 1923, hvor butikken har ligget her i så lang tid. Butikken er delt op i tre små butikker. En hovedbutik, hvor der er chokoladeudsalget, og så er der blevet tilbygget en produktion til, som i gamle dage faktisk var en cigarforhandler. Men det er så blevet om til produktion. Og hjørnedelen af butikken, som vores isbutik den dag i dag, den har vi haft de små 6 år nu, som i dengang, da butikken åbnede hernede, var faktisk automobilforhandler. Og Frederiksberg er jo et dejligt sted. Det er et meget, meget familiært sted. Der er meget historie her. Der sker mange ting. Både unge som gamle besøger alléen. Og der er jo altid liv her. Det er et dejligt sted. Det er ikke et strøg, som Gammel Kongevej for eksempel. Her der går folk, der er søndagsture og nyder vejret her. Og meget tid på at gå op til haven og
fra Silea her. Så det er sådan nogle små, mindre, lidt mere eksklusiv, speciel forretning her. Meget familiært her, det er alle, de kender hinanden. Af butiksejere og beboere her. Bruger meget nærmiljøet her. Folk er meget loyale over for de butikker, der er. Frederiksmuseet har ligget på Frederiksberg Allé i over 100 år. Det var i slutningen af 1890'erne, at man købte dette sted. Det var et gammelt dansested, Valhalla, som Frederiksmuseet overtog. Og det blev hjemsted for vores største menighed og nu for vores hovedkontor og hovedkvarter. Så der ligger mange ting her nu. Til deres dyr, og så har vi vores specialafdeling med saltvandsfisk og koraller, jo, som er meget spændende. Ja, der er mange, der kommer ind og bare kigger, men der er heldigvis også en del, der køber noget. Så det går sådan okay. Københavns Champs-Élysées, det er nok et meget godt ord for Frederiksberg Allé. Frederiksberg Allé var forbeholdt kongen og hoffet, og kun de og senere udvalgte grundejere havde nøgler til porten og måtte køre på alléen. I 1833 blev privat kørsel dog tilladt. I 1862 blev porten nedtaget og kan i dag ses som indgang til Søndermarken på hjørnet af Pile Allé og Roskildevej. I 1867 overtog Frederiksberg Kommune alléen. Der opstod i årene efter 1780 en række landsteder nord for alléen. Sommerro, Vendersly, Sommerlyst, hvis hovedbygning fra 1850'erne i dag er Aveny T. Alle er i dag væk og erstattet høj bebyggelse fra omkring 1900. På sydsiden lå blandt andet forfatteren Karit Etlers villa, den nuværende Karit Etlers vej, går gennem hvor villaens have lå. Alléen Bjerg og Sommerløs tæt ved Allégade var populære udflugtsmål gennem 1800-tallet. Tivolis grundlægger Georg Carstensen etablerede på alléen i 1857 forlystelsesstedet Alhambra, der blandt andet opfandede en koncertsal i maurisk stil med plads til 2.000 personer. Da Alhambra måtte lukke, blev der plads til boligkvarteret omkring Alhambravej og Havetsvej, hvor alléen Bjerg før lå opførtes i 1923-24 den franske skole, der med en fejl blev bombet under 2. verdenskrig. Sankt Thomas Plads har sit navn fra den dansk-vestindiske ø Sankt Thomas. På pladsen lå en løsejendom fra slutningen af 1800-tallet, da i 1872 blev købt af apoteker A.H. Ries, der havde drevet apotek på de vestindiske øer, og som kaldte ejendommen Sankt Thomas. Pladsen stod fontæner med figurer af en forhenværende falconer og en amagerkone blev opstillet i 1932 i anledning af Frederiksberg Kommunes 75 års jubilæum. Storm P.'s forhold til Frederiksberg Allé, må man sige, var et meget tæt forhold, fordi han boede jo hele sit liv på Frederiksberg. Han vokser godt nok op i Valby i sin aller tidligste år, men ellers så flytter han meget tidligt ind til Frederiksberg og bor jo de sidste år, mange år af sit liv hen på Asgårdsvej, som ligger lige tæt på museet her, fra 34 til 49, hvor han dør. Og går hver dag her i kvarteret med sin hund, hans første hund, Grok, og sidenhen nogle af hans andre hunde.
Og det er også her på omkring Frederiksberg Allé, at han får inspirationen til mange af de tegneserier og vittigheder og historier, som vi kender Storm P. for. Så man må sige, at Frederiksberg Allé spiller en central rolle for Storm P. Han går også hen for eksempel hos sin antikvarboghandler Lind, som også er lige her i området, og ligesådan barber Sørensen, som på det tidspunkt lå på Frederiksberg Allé. Så der går han hen og bliver barberet hver dag og får også inspiration til sine historier om blandt andet Peter og Ping. Og Storm P. var jo også en, der optrådte, og han optrådte altså også i sit private liv. Og der er sådan nogle masser af historier om, hvad han har sagt til folk, når han møder dem herude på Frederiksberg Allé. Nu kan jeg sikkert ikke citere korrekt, men det er noget, han møder en mand og siger en goddag, han Nørregård. Jamen, så siger vedkommende, jamen, jeg hedder Søndergaard, jamen, jeg så dem bagfra, og så videre. Også når han kommer ind til barber Sørensen, så kunne han finde på at spørge sådan noget som, goddag, må jeg godt blive barberet med mine murerbukser på, hvis jeg sidder på en avis? Og så vidste alle svendene, at han var i godt humør, og hvis han sådan gerne ville være lidt for sig selv, jamen så kom han bare ind og satte sig og blev barberet. Det er sådan en masse små anekdoter, men det handler alt sammen om hans liv her på Frederiksberg og Frederiksberg Allé, hvor han har været en jo, i kraft af sin enorme berømmelse, jo en, som alle kendte, og var ligesom en del af kvarteret her. Og det er jo selvfølgelig både Frederiksberg Allé, men også haveselskabets have, vi har her ved siden af museet, og runddelen, og i det hele taget Allégade og Pileallé kvarteret her omkring. Så der må man sige, at hvis man vil tæt på sjælen i omkring lige her, altså så har man fat i Storm P., så får man rigtig meget der. Ja. Thank you.